Mit navn er Jix, og det her det er min første video. Og hvis det så er noget, så vil jeg muligvis lave det om til en let's play. Jeg har lige brugt de sidste 24 minutter på at lave en rundvisning af min nuværende singleplayer, som jeg har spillet på nogle år. Jeg tænkte, det kunne være en god måde lige at starte på. Så kan jeg nemlig snakke og fortælle lidt og vise, hvad jeg har bygget, og så kan jeg sige, hey, jeg vil gerne have en let's play senere hen. Og så ser jeg ind i det program, jeg bruger, at den kun har optaget lyden. Jeg har ikke været til at bruge det program, jeg har kun prøvet at bruge det i dag. Så bliver jeg sådan lidt irriteret, når man lige har brugt 24 minutter for at optage noget. Og så er det ikke gået igennem. Men så kan jeg jo starte forfra. Så lærer man lidt af det. Nå. Men det her, det er i hvert fald min... jeg vil lige lave en rundvisning på det. Det er min meme, som jeg har været ved at lave. Hvor jeg tænkte, at jeg kunne lave sådan en branch meme. Med 2 i mellemrum her. Og så har jeg lavet rådet lidt med nogle designs på, hvordan det kunne være. Det lavede jeg lidt i går. Så der er noget med woods herinde, og så er der noget, hvor det er walls hele vejen igennem. Men jeg tror, måske jeg holder mig mere til det her. Og så kører det sådan hele vejen ned. Så det vil være de her, jeg tror der var 14, der vil være på hver sin side. Og så herover der har jeg jo lavet sådan nogle signs, hvor de har et nummer. Hvor det er ulige tag i den ene side, og lige tag i den anden side. Så jeg nemt sådan kunne finde rundt, hvor jeg er henne. Og så planen det er, at enten så skal det være en minecart, der kører rundt, eller så skal det være 2. En, der bare skal køre hele vejen rundt, og så skal den aflevere det her, eller så er det bare den samme, der skal køre direkte op. Det kan jeg ikke lige finde ud af, hvad jeg vil. I hvert fald så skal der være et sted, hvor jeg kan løbe ud fra minen af, og load det i en chest, og så tager den det selv med. Derfor det planen er. Og så ovenover, så skal der så være et auto-sorting system til alle de ores og ting, man sådan kan finde under jorden. Det tænker jeg kunne være meget sjovt at have det sådan. Ja, det er lige mine tanker her. Så har jeg det her. Lidt nemmere at komme op, hvis jeg flyver sådan her. Wow. Og så kan vi bare vise det. Alt det her. Så det er det så mine, jeg har lavet. Det er egentlig bare et hul, hvor jeg bare gravede rundt med en trappe hele vejen rundt. Så kan vi lige tage turen ned. Min plan er godt nok, at det skal detaljeres mere med ores og sådan noget, jo længere ned man kommer. Selvom jeg er faktisk meget... Selvom jeg faktisk er meget tilfreds med den måde, det er blevet på her. Hvor jeg synes faktisk, det ser fedt ud. Jeg skal bare lave lidt mere her. Måske en... jeg har overvejet, at det her skulle være en kulmine. Med røg over det hele, og som om den sådan er faldet sammen, og man ikke bruger den mere. Jeg leder lidt efter mit sværd. Jeg opdagede sådan i den anden optagelse, jeg lavede, at mit sværd, det var væk. Jeg ved ikke lige, hvad jeg gjorde af det. Men det dukker op lige pludselig. Så jeg håber ikke, at jeg kommer til at smide det på jorden et sted. Det er også lige meget. Skal vi se. Så den ender nemlig fra den tunnel nedenunder. Så kommer den op her. Og der havde jeg faktisk taget tid, og det var omkring 30 sekunder, det tog den at køre på bunden af, så helt herop. Og så skulle den så kunne køre et eller andet sted herover og lave et sorting system, hvor det skulle laves, hvor selve huset skulle laves i sådan noget steampunk-stil. Og så skal jeg måske have vand til at løbe her, det er jeg ikke helt kommet frem til endnu. Hvor det skal se ud som med en eller anden, en vandmølle, sådan en mølle. Det er det også lige meget. Så skal det se ud som, at den dræner og tager energi fra vandet af. Det tænker jeg kunne være en meget fed måde. Og så skulle der være her skal der være sådan et stort tårn. Nej, ikke et tårn. En kran ned til hullet. Så det ser ud som, de sådan har skovlet en masse op. Så her der skal der ligge sådan bunker af ores og sten og sådan noget. Men det skal bare få det til at se naturligt ud. Og broen her skal også laves lidt kortere. Og herover der var det egentlig bare et krater. Hvis jeg går under
standet herunder, så er der hele vejen ned til bunden. Og det synes jeg bare, det er lidt voldsomt måske. Og så har jeg bare fyldt op med koraller og taget en masse fisk af. Måske et par shortcast-fisk, der er ret mange af. Hvis der er nogen, der kan forklare mig, hvorfor fiskene er i bunker oppe i toppen nogle steder, det synes jeg er lidt mærkeligt. Men fair. Ja, det er egentlig det, jeg har været i gang med sådan lige nu. Jeg vil se herover. Men det er mit spawn. Det har jeg sådan startet. Og så kan man se, da jeg så startede, der var verden i hardcore, men jeg blev så glad for den, at jeg egentlig ikke havde lyst til at miste den. Jeg havde spillet hardcore i mange år førhen, måske 5-6 år har jeg sådan spillet hardcore i forskellige verdener, og så synes jeg egentlig, det begyndte at blive... Så har jeg egentlig ikke lyst til at miste den her til sidst, så det er egentlig min sidste verden, jeg har lavet sådan rigtigt. Jeg har også lavet andre, men det er altid den, jeg falder tilbage på. Så herinde, det er sådan set der jeg startede, da jeg minede, der var der en skov herude, dengang jeg startede, og så minede jeg mig ind i bjerget, og så bare blevet herinde. Så havde jeg chests her dengang, det er så blevet flyttet nu. Og nu kan jeg ikke overraske på samme måde, men jeg kom til at kigge af den forrige opdagelse, hvor jeg anede ikke, der var kyllinger der i, og det var bare så, jeg havde sikkert bare smidt æg der, og så, ja, og så, ja, det var sådan lidt mærkeligt. En automatisk kofarm og kyllingefarm med et ton af æg, og de her har jeg stadig deraf. Herinde havde jeg en masse, hvad hedder det, ovne, furnaces, smokers og blast furnaces og sådan noget. Og en skeleton horse, jeg havde her. Nu er den bare et andet sted. Hernede er der ikke noget specielt. Det er egentlig bare en gave fra en endermand og en fishing farm. Der var vist noget, jeg synes der var noget her i. Ja. Så. Det var vist det, der var hernede. Det er ikke fordi, der er så meget hernede. Og så min indgang til min første mine. Der bliver man bare gøre det sådan der. Og så min første nether portal, den er jo så pillet væk. Den har fået den sted. Første crop farm og et stort område her, hvor det så ligger herinde bagved, hvor man kan enchant. Det synes jeg, det var en lidt fed måde at gøre det på. Så kan vi tage den her vej. Det er sjældent, jeg tager den her vej, fordi at efter at få Elytra, det bliver nemmere. Altså, I kan se oppe i hjørnet, jeg har nogle mods, så når jeg spiller på et client mod, der hedder Luna Client. Så derfor har jeg sådan nogle ekstra features oppe i hjørnet, hvor jeg kan se lidt ekstra. Og jeg synes, det er meget fedt at have. Det kan jeg godt lide. Og der er jo spillet der 2100 dage på den her verden. Og det var nok omkring dag 1000 eller 1200, tror jeg det var, hvor jeg sådan set fik fat i Elytra. Fordi jeg godt kan lide den der, det er selve oplevelsen for mig, det handler om. Det handler ikke, hvor hurtigt jeg kan komme hen til målet, men at jeg sådan kommer derhen. En gammel bee farm, eller honey farm, hedder det vist. Så jeg så pillet det ned, og det ligger en skjold eller en chest dernede. Efterfølgende jeg var dernede, så begyndte jeg at tage herud til. Det ligger ude ved en village, som jeg fik lavet et drivhus derfra. Nå. Jeg havde også en bifarm her, jeg tror jeg fik flyttet den her over til dengang. Nå, det kører stadigvæk, det er slet ikke. Ja. Her. Den der skal jeg også have fat i, den kunne jeg godt bruge. Mit andet lager, jeg fik lavet dengang. Første område til min trading hall. Og her er det så lidt flere dyr med. Ja. Dyr og kaniner, dem skal jeg vel også op det andet sted. Det kunne faktisk være fedt at få dem. Jeg har også en suge, jeg vil vise senere, så det kunne måske være fedt at få dem derover. Det tror jeg faktisk godt, jeg vil. Ja, jeg mangler i hvert fald 4. Sådan der. Ja, det var egentlig bare det, jeg havde her. Det var egentlig fandt på YouTube, jeg synes det var meget fedt. Den skulle bare dekoreres lidt mere, men jeg synes den er meget fed. Der kan vi så se. Vi flyver over til der, hvor jeg
på lager på nuværende tidspunkt. Så jeg ender tit med at sætte shulker, så hvis jeg ikke lige har sorteret det. Det her jeg lager, der skal jeg have lavet et nyt, fordi min FPS de falder voldsomt. Det er ret tit, når jeg er her, så jeg tænker, det er jo ikke, de er for meget til at stå. Hernede skal jeg have fjernet der på et tidspunkt, og har lavet en super smelter. Det laver jeg over i min industribygning, det viser jeg lige senere. Alt det her, det skal over i. Ups. Den kan stå der så. Nå, ja okay, lige meget. Så kan du stå der. Ja, det skal over i et tårn, jeg har. Så det kommer til at se lidt bedre ud, end det bare står sådan random. Det stod sådan alt for længe. Og den der. Den er inspireret fra Shulkercraft. Sådan en YouTuber, jeg synes, det er ret fed. Og så har jeg egentlig bare et lille trade, jeg overhovedet skal bruge lidt til, når man spiller single player, så er det ret meget. Ellers så kan jeg bare trade med dem. Og det er så herinde, jeg har min industribygning. Den er langt fra færdig, og den her skal også gøres meget pænere, men jeg har så mange projekter, jeg flyver meget rundt i den. En cactus farm, en stone farm, og cobblestone, der står for en slags pickaxe jeg bruger. Det er en, det er til concrete powder, så ikke lagt om til concrete. Det var faktisk en sjov idé. Her var det egentlig meningen, at jeg ville have lavet en farm. Jeg lavede supersmelter, men jeg kom til at se, da jeg byggede den facaden op, at den her træfarm, når den duplikerer, når TNT'en kommer ned og springer, så springer den det her i luften. Det er derfor, jeg aldrig kommer videre med det, så jeg skal finde et andet sted at bygge det, i stedet for. Iron farm. Jeg gider ikke bygge sådan nogle kæmpe iron farm, det giver ikke nogen mening, når jeg. Så kan du lige se ham brænde. Så kan du lære det. Nå. Det giver ikke nogen mening at bygge nogen, der er større, når jeg egentlig bare ejer mig selv. Jeg synes ikke rigtigt, jeg får ikke brugt så meget alligevel. Og så efter jeg fik bygget den her sugarcane og bambus farm, så fik jeg også lige lavet det hernede. Det synes det blev meget flot. Jeg kan godt lide det. Jeg har lidt af det her til at stå. Lige nu er den bare sat på pause, så de despawner bare, fordi at efter jeg kan kigge ned i lidt tid, så kommer jeg til at se, hvor meget den har lavet. Og det var lidt voldsomt, så den kører egentlig bare med sådan en grafter. Med sådan et clock på. Og det fungerer egentlig meget godt. Så når jeg så har brugt det, der er der ikke nok tager lang tid, så sætter jeg den bare i gang igen. Jeg tror lige, jeg skal have fat i nogle flere raketter. Men min plan det var, at det kunne være fedt nok at lave en single player. En let's play hedder det. Hvor jeg egentlig bare spillede og hyggede mig og tog mig den tid, man nu skulle bruge. Og hvis I havde forslag, så tog jeg gerne imod det. Og her har jeg min creeper farm. Hvor jeg egentlig først havde tænkt på, at jeg skulle lave flere lag. Men så ja, altså, det er ikke så meget brug for. Jeg har ikke brug for så meget. Og hvis jeg har en anden konto, jeg også nogle gange bare lader stå på, hvis jeg lige skal bruge noget hurtigt. Så gør han det, og det producerer ret meget. Og så har jeg tænkt på, i stedet for så bare lave en statue, en creeper ovenpå. Det tror jeg kunne se meget fedt ud. Så bare spawnproof den. Herude, der har jeg en raid farm. Og det tog mig lidt tid om at få fat i en raid farm. Jeg er ikke redstoner. Overhovedet ikke. Så meget af det er noget, jeg har fundet guides til. Fordi jeg fatter ikke ret meget af det, af redstone-systemerne. Jeg er mere builder. Det synes jeg er lidt hyggeligere. Men jeg havde prøvet et par stykker, og de virkede bare ikke i 1.21.
Jeg havde en på den anden server, som jeg byggede i 21.4, og den fungerede så godt. Her har jeg også ryddet en masse træer, fordi jeg havde overvejet at lave et lager herude, eller deroppe, med sådan en stor bro henover. Det kunne være fedt. Og så derinde, der skal der laves systemer, hvad hedder det, potions. Så er noget, der er ikke rigtig noget derinde endnu, så det er lidt lige meget. Og så er det er et trophy room, jeg har lavet, hvor jeg egentlig bare har fundet de her armor trims, og så har jeg sat det med rækkefølge fra en eller anden liste, jeg fandt på YouTube, ikke på YouTube, på Google et sted. Og så, jeg mangler i hvert fald den, man finder i et fortress. Så kan jeg ikke huske, hvad de andre er for noget. Det er vist noget ved noget arkeologi eller sådan noget. Og den kan jeg bare ikke finde, og jeg har kigget så meget rundt i nettet, og jeg kan ikke finde det. Så det håber jeg på, at jeg snart finder. Det mærkeligt er jo bare, jeg tror det er dem der er mest rare. Der ved man også lang tid, det tog at fatte dem. Og så mit kort, som potentielt vil blive færdig. Der skulle være cirka 10.000 blocks fra basen og så ud til enden. Der er 20.000 hele vejen over blocks. Så hver kort, det svarer til 2.000 blocks. Det tager mig cirka 20 minutter at lave et kort. Og det er rigtigt, den fik jeg skrevet, så jeg ved, at derude ligger noget andet, end det jeg er vant til her. Altså leaf letters og sådan noget. Det var en statue, jeg fandt på nettet. Jeg synes, den var fed nok, så tænkte jeg, det kan jeg godt bruge herinde. Og herover. Ja, det er en anden villager, der bare døde, og så jeg synes, det er meget sjovt at lave sådan noget minder. Musikdiske, og min første ting, min første crafting table, block og panda slime og sådan noget. Og første netherite block, det er måske lidt voldsomt, men det er meget sjovt. Dem er det også meget fedt, det er her. Altså, jeg bruger dem nærmest aldrig alligevel, så hvad skal vi så? Her er min suge, som jeg har lavet. Jeg har ham herover, som jeg har kaldt Bart. Han har i lang tid stået i et hul herover, men så fik jeg ham flyttet herover, da jeg fik lært med at suge. Det var træls. Det er ikke træls for ham herover, det var egentlig okay. Men det var træls for ham, det hul der uden at dø. Så jeg har taget honeyblocks ned i bunden, så han ikke kunne hoppe. Jeg kan huske i hvert fald, at der var nogle totems dengang. Med skeleton horse, som jeg også skal have et rum til. Brown panda, som tog mig rigtig, jeg tror det var 3 eller 4 dage, hvor jeg bare stod og breedede pandaer.